Mit navn er Simon Thunselter. Jeg laver og designer tasker og små lædervarer på mit værksted i København. Altså, det er virkelig svært for mig at sådan sige, hvad det er ved læder, der er sådan super fedt. Der er selvfølgelig duften af sådan noget vegetabilskarvet læder. Og så er der sådan den der følelse ved den, men det er vildt svært for mig sådan at definere, hvad det er. Der er sådan, jeg synes bare, det er et materiale, det falder mig meget naturligt at arbejde med. Og altså, når jeg sådan tænker over det, så var det overhovedet ikke min plan at arbejde med læder eller sådan noget. Du ved, jeg gik på universitetet, og så lige pludselig begyndte jeg bare med det her, så er det bare sådan taget overhånd på en eller anden måde. Altså, jeg tror bare, det ligger virkelig til mig, det der med at blive sådan helt besat af noget. Altså, det bliver sådan en besættelse, hvor man bare sådan bliver ved med at gå i dybden med ting. Og sådan har der bare været med værktøjet, med læderet, med alt det der hardware, man bruger, alle sådan nogle ting, der er bare sådan ikke stoppet ved det første. Der er bare sådan blevet ved og ved og ved. Det er sådan helt skørt. Det er nok bare en del af min personlighed. Sådan at være samler, og så blive fuldstændig besat af noget. Jeg har aldrig haft problemer med at finde ting, jeg interesserer mig for. Jeg har altid været sådan nødt til at begrænse mig selv. Fordi så lige pludselig, så tænker jeg, okay, jeg kunne godt tænke mig at lave min egen læderkniv eller et eller andet. Men der er bare nødt til at stoppe mig selv, og så betale nogen for at lave det, for ellers så har jeg pludselig købt en esse, og så sidder og smider kniv. Altså. Jeg har altid haft en tilgang, at hvis jeg skulle sidde og bruge rigtig lang tid på et produkt, så skulle jeg også forsøge at bruge, hvad jeg vil mene er nogle af de bedste materialer. Fordi når man lægger så meget tid og energi i en ting, så nytter det ikke noget, at den ikke er fed om et år. Så jeg prøver altid at bruge materialer, som bliver pænere, jo mere man bruger dem. Det kan være kernlæderet i natur, eller det kan være nitterne, som er i ren messing, som er super bøvlet at sætte. Men til gengæld så kan de bare umuligt gå op igen. Og det samme med at sidde og sy i hånden, hvor jeg bruger en vokset hørtråd, frem for en kunsttråd eller sådan noget. Jeg prøver sådan virkelig at bruge naturlige materialer, som kan holde i rigtig mange år. Altså, nu anser jeg mig ikke sådan for at være sådan den helt store designer, men jeg kan virkelig godt lide sådan relativt streng minimalisme, blandet med noget funktionalisme. Der skal ikke være for meget overflødighed, for det oplever jeg også bare tit skaber noget tidløshed i produktet, at det ikke sådan er overgjort og sådan netop kun tilhører en bestemt tid. Altså, når jeg sådan ser på gamle tasker eller sådan noget, så kan jeg godt se, at der er en eller anden, at de ting, jeg laver, godt kan være en forlængelse af dem.